Hej og velkommen til min top 7 bedste animationsfilm og serier. Vi starter med Max og Mulle. Det her om Finn Mulle og hans søn, som der er på eventyr. De bor i deres hjemby, og der er sjovt ballade. Selv hvis man går til Upshark. Er det min tur nu? Gå væk, Hugo! Nu skal jeg fortælle om min top 7 bedste animationsfilm. Nej, Hugo. Du er slet ikke med i det her program. Smut med dig. Ja, ja. Ja, værsgo. Tilbage til dig, Christoffer. Tak, Erling. Selv hvis man går til Upshark. Den er mega sjov og morsom og 100 spæsse løjer. På femte pladsen har vi Timon og Pumba. Den er mega sjov og har god sang og god timing og god alt muligt. Der er bare alt til god. Og alt er bare perfekt med Timon og Pumba. Nu kommer til fjerde pladsen, som er den brave. Han prøver alt til at skrue damer. Og den er mega sjov og god og underholdende. Huha, det har du ret i. Men du har glemt noget. Hvad har jeg glemt? Udover at score damer. Jeg laver også almindelige ting, og jeg har nogle venner. Nu kan jeg godt smutte ved dig. Nå ja, undskyld. Jeg siger det bare. Nu vil jeg give ord til det samtræden. Den er jeg! Woo! Jeg vil sige, at nogle af de bedste animated filme må være første. Den første er helt sikkert Prins af Egypten. På grund af bare animationen og hvordan Moses noget af sandheden, og det er bare, jo mere du kommer ind til det, jo mere interessant bliver det. Og det er som, det er meget based over Bibelen, men man kan også nyde det uden at være kristen. Og det er det, der gør det bare så fantastisk, med bare alt viden og alt. Og even plottet er bare interessant. Og jeg vil sige, den anden bedste film, tja, jeg må ellers bare sige, det må være ligesom Across the Spider-Verse. Ligesom Miles Morales. Jeg mener toeren, fordi etteren, den var okay god, men jeg synes, toeren er nogle af de bedste. Og på grund af hvorfor toeren, at på grund af hele stilen, reminds mig om en ligesom meget en comic, noget du ser forskellige comic-stiler og alt det der. Og også ligesom historien sig selv, er bare virkelig fedt at høre på. Så, ja. Nu kommer vi til tredjepladsen, som er Pokémon tegnefilmene og serierne. Det handler om S, som har Pikachu's ven, og der kommer fra Pokémons. Det er mega sjove, gode effekter, kombinationen og gode lydeffekter. Det er mega meget, meget, meget sjov. Nu er vi kommet til andenpladsen, som er Game Morpher. Det er en børneserie på Lasse Nebø. Det handler om unge morfar, der bor i børn. Mor, store og små børn. Det er sjovt for det der i. Nu kommer vi til førstepladsen. Det er Looney Tunes. Det handler om Snuff Snuff, som er hovedpersonen, der træder Edward Fjord. Og træder der fan med andre mange andre ting. Og det er bare en klassiker. Tak for at vi har med top 7. Håber vi ses snart igen. Hej!